Velkommen til Derfor Søndag! Hvad så altså? Hvad vil du sige i den video? Til Derfor Søndag! Hvilke søndag? Vi spiller 4 på en turnering. Nu skal vi høre det første hold. Team Joshua med Asmus og Markus. Team Muskel, Patrick og Felix. Team Dominus, Andreas og Jeff. Team Benny, mig og Markus. Team faktisk Kondi, Asmus og Sigurd. Team Måner, Rasmus og Torbjørn. Hallo, der er ikke nogen, der har fortalt regler. Hvis man altså vælger at tage at drikke og springe udfordringerne over, så har man mistet et liv. Har man mistet 3 her, uden at man prøver at forsøge udfordringen, så er man ude af spillet, og så er man tabt. Godt, lad os tage den første kamp. Det er Team Just Far mod Team Muskel. Lad os starte det første game. Markus, hvor er lige den, hvor du står med den på? Han er god til at håndtere de der bolde. Kugler det? Det der er ikke den. Det er en straf. Nej, nu skal I tage en af dem. Jeg må få den her. Enten tager du den, eller så drikker du. Skal jeg også? Ja. Træk dit eget tis. Afpleje dit hår, hvis du allerede har lys. Nå, nej. Lys hår. Så. Jeg vil hellere drikke. Så tag en øl. Okay, fint. Så skal I bare drikke. Så. Okay, vi går efter at tabe så. Ja, god idé. Så er det jer. I får en omgang til. Åh, det var tæt på. Kast. Nej, jeg kastede det før. Han er bare tilskuet. Åh! Den er ikke ned. Nej! Altså. Fuck ned, hver gang det sker. Åh! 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 Okay, så skal jeg... Okay, der står der. Spyt på jorden og slik det op igen. Få en lussing af alle, der er inviteret til festen. Også din holdkammerat. Den klarer du. Det der. Nej. Det er en af jer, der skal lave en udfordring. Skal vi ikke bare drikke, så vi taber hurtigt? Nej. Okay, hvad vælger I? Han slikker i stedet for! Okay, kan I bare sige, den der spil, det er den, jeg lige flyttede? Ja. Der. Aaaaaah, han gjorde det! Ja, han gjorde det! Han gjorde det, kraft nede! Årh, kan I tid? For det er jo sutter, Asmus! Årh, Asmus! Der er ingen, der hænger dig af, Asmus! Få en olfot af din modstander en fælles, hvis du har flere modstandere. Det har du, Maja. Nej. Jeg drejer. Så skal vi. Nej. Jeg har noget boys. I mister et liv. I kan ikke skille tage. Vodka shot. Okay, fint. Jeg tager et forhold. Jeg tager vodka shot. Pas så. Asmus har et forhold. Felix. Nej, så er det endnu. Hvad er det, jeg skal lige ned igen, og lige ned igen? Shit! Fuck, jeg kan have mine baller, mand! Bare rolig køkken, i det mindste finde ud af at klippe i forhold til Tumor, så er det bare til fjordfart. Der er noget. Markus. Ja, har du hørt Markus? Spørg Markus. Ja, og jeg havde ham for, fordi han gav op på sin YouTube. Det gjorde vi. Nej. Det var sygt det. Skær chili og gnider dig øjnene lige efter. Yes! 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 Det er ikke Patrick. Jeg er glad for, at det ikke var mig. Nå, Felix.
Jeg er fetish. Hvordan har du med, at din makker er MVP, og du også på en måde er det også? Jeg er bare glad for det, hvor meget igen det er, men han klarer det godt, synes jeg. Han tager det som en champ. Ja, Patrick, you're the champ! Klarer det, så er det Åh! Du har jo lige hjælpe med at finde optag for mig? Ja! Kom nu! Hvad ser vi der? Kan jeg fælde? Slug en hel pølse. Køb 5 Red Bulls og hæld dem over dig selv. Over dig selv. Med tøj på. Hvad vil jeg du? Nej, jeg tog 5 Red Bulls. Gør du det? Ja. Godt, vi. Ud over dig selv! Jeg bare går ud, så vinderen, det er rød hold, Team Just Far, vinder. Hvad var vi for noget team? Hvad hedder Team Muskel. Subscribe til den her kanal. Ja. Okay, Jeff er i gang med at ryge, så vi tager, altså Asmus er det vikar. Fordi det er det, der er Markus snart hjem, så Asmus er det vikar indtil da. Det er en tak for 4 minutter. Ja, det er godt. Ja, det er også. Åh! Oh! Oh! Hvad står der? Ring til din mor, eller... Eller far, og du elsker dem. What? Altså, skal jeg bare gøre det? I don't even love my dad! Så din mor, så. Gør du det, eller hvad? Asmus? Ja. Så. Gør du det, gør jeg det? Jeg lige det. Jeg tror, du må lige sove lige nu, så det er nok meget dumt. Jeg ringer bare sådan for dig. Far? Ja? Jeg vil bare lige sige, jeg elsker dig. Det var egentlig det. Det var egentlig det, jeg ville sige. Ja. Men jeg smutter ganske ringe senere. Det gør det bare. Kan du sætte dig? Jo, ey. Ja. Bøsse. Er det en ramte jo, så den tæller? Ja. Spis et skefuld mayonnaise, det kan jeg godt gøre. Det gør du ikke. Okay. Yes. Hvor mayonnaise? Godt. Se her. Hvor fede. En klog mayonnaise spiser. Og du er iskold, mand. Ja! Okay, Jeff den her tror jeg, eller Jeff eller Andreas? Spis en håndfuld katmad. Ja! Lad dine modstandere tegne, hvad de vil, hvor de vil, på dig med en sprittus. Er det okay, jeg låner en pose? Ja, ja. Jeg tager en pose til min flaske. Tak. Yeah! Godt. Ja! Godt. For flødeskum smækket i ansigtet på dig af dine modstandere. Og du skal bare tage en tår, så kan du have, så kan I have den til. Så du har husket at skylle øjnene, ikke? Yes. Ja, det var sådan en ekstrem udfordring for mig. Det kan være meget vigtigt. Den tror jeg, vi kan have med fra. What the fuck? Åh! Nej, du tog den forrige nu. Medstander. Postet op.
Hvis det er op fra din telefon. Min filmer, så du bliver nødt til at tage den. Nej, det er jo simpelthen ikke. Jo. Min filmer. Ja, helt seriøst. Ja, hans filmer, og han tog i øvrigt også den sidste udfordring. Det, ja, så drikker vi, jeg skal fandme ikke have postet på min Facebook. Ja. Godt. Jeg har ikke lyst til at have bare på den. Ja, jeg fik en! Jeg fik en! Okay, så er det nok Andreas' tur til at lave den her. Råb en sætning højt ud på gaden, som dine modstandere bestemmer, hvad din skal være. Hvad den skal være. Hvad er det? Andreas, du skal sige, at du køber et tøj for Wish. Sure. Vi sidder herude. Der er ikke nogen endelig. Ja. Oh, what the fuck? Jeg køber mig tøj for Wish! Ah! Jeg køber mit tøj for Wish. Ja, det var den måned, skal jeg tage den igen? Nej, den var meget mild. Oh. Du kommer ret sammen nu. Sut på en vatpind. Ja, jeg tror, jeg bare sutter på en vatpind. Kan du tage mig til en skrøn til mig? Ja. Kan du faktisk køre det til Dennis? Nej. Og så er det nok dine to, Markus. Vi sparkede af røven af dine modstandere. Hvem vil gøre det? Hvem vil sparke mig i røven? Må jeg sparke til? Yes! Man, you wasted! Ej, det var en dårlig fod. Jeg har forstået en skurtur. Vi sad i repayment lige. Nej. Jeg kan den også hele. Det er en ganske nem sang, ja. Sus chokoladesauce eller flødeskum for din modstanders store tog. Gå ned ad trappen for gå op og ned ad trappen. Skal gå ned ad trappen med bind for øjnene uden at få hjælp af din håndkammerat. Fint. Okay. Kan du ikke bare tage hænderne foran? Hvad er du? Bare tage hænderne foran. Ja, jeg gør det. Eller hvad vælger du? Ned ad trappen så, hvis det skulle. Jeg tager den her trappen. Han ser! Jeg ser ikke. Han ser! Og det der det er en, så ja, nu er I mistet liv, og så skal I tage en, så skal I drikke. Hav det mest fittede, du kan finde i bukserne, resten af spillet. What? Jeg fatter ikke en skid af den der. Altså, det mest fede, du kan finde i køkkenet eller et eller andet, så det skal du da i bukserne resten af spillet. Fittet? Ja, fittet. Nej, jeg har en idé. Hvor er det der Andreas' is i bukserne? Nå ja, Andreas' is. Så bare spray flødeskum i bukserne på dig selv. Nej, det bliver ikke. Nej, det skal være noget fedtet. Er det mest fedtet? Ja, tag nogle isterninger ned i bukserne. Er det mest fedtet? Er det ikke flødeskum? Det bliver ikke bukserne. Jeppe, du var stille og sagde til ham, bare spray flødeskum i bukserne på dig selv. Det bliver ikke bukserne. Jo, det står i. Det står. Det er pølse i bukserne. Ja, der står det. Det står. Det bliver altså ikke bukserne. Du kan bare drikke. Bare drikke. Det er så bare drikke i stedet for. Ja, jeg gør det. Så er det drik. Ja. Jesus Christ, det her tager alt for lang tid. Kommer det over? Kom, videre. Okay, kast, drenge. Ja. Åh, så skal I drikke igen. Nu skal der lige bier på krakken, så ikke sodavand. Det gør lige. Det gør lige. Det er bare kogt i skoene her skot. Nå. Så skal I drikke igen. Yes. Ja, yes, endelig. Så kan det godt komme lidt videre. Det er godt. Ja! Yeah! Okay! Det er det, der. Vi gør det nu. Nej, en af de sidste udfordringer. Vi ringer til din mor eller far og siger, at du skal være far. Kontakt de Cross og siger, at du har følelser for dem. Hvad vælger I? Du eller I? Jeg har slukket min telefon. Drik!
Drik, sure. Drik, fint, så er du mistet. Skal jeg smide den til siden? Jeg kan lige så godt bare sige drik. Altså. Godt. Okay, er vi klar igen? Åh, så skal der. Vi har to lys nu. Ja. Jeg skal blive nødt til at drikke kaffe. Og tage på bordet. Det næste der. Jeg synes, det der står... Ja! Så win til... Det her, det er til dig, Benny. Vi elsker dig. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Slik din holdkammerat spalle. Ja, nu skal vi bare drikke. Hallo! Jeg drikker bare. Ja, meningen var, at jeg ville drikke den hele. Du vil ikke stikke din holdkammerat spalle. Asbjørn, det er godt, hvad du gør, mig. Klam bøs! Og så skal I sætte de dækker ting til smidt ud. No shit. Okay, hvad var det? Hvad var det? Asbjørn, det sikkert var. Det var mig, der scorede, så er det. Det var for en gang skyld. Ja, for en gang skyld. Åh, for en gang skyld. Åh! Åh! Okay, gør det. Lad din modstander tvinge et æg i munden på dig. Hvad er den anden? Så to fingre i... Nej... Kom on! Lad nu... Tag nu fucking udfordringer, mand! Hvorfor? Fordi det er de er fucking mærkelige! Ja, det er jo det, der er meningen! Hvor er vildt normalt! Pointen er med de der challenges, det er jo, man skal have lyst på en måde til at lave dem stadig. Nej! Ja, derfor så gider vi ikke at tage dem, fordi der... Altså, det... Jeg har drukket. Fuck! Det er sødfly. Nej! Du på Counter-Strike sammen med Mikko! Okay. Lav en pickleri på McDonald's, eller tag en chance på Booker Payne. Det er for... chili eller vent på McDonald's, der råber, så er der... Ah, pickleri! Okay, pickleri. Ved du hvad, vi har brugt den for lang tid i forvejen, så jeg tager en chance på Booker Payne. Ja, godt. Vi har ikke Booker Payne, så vi gør det mest ud, så vi gør det... Så vi gør det på en billig måde. Vi gør det på bistand måde. Her har vi sursæson, og her har vi mors hjemmelavet chili. Jeg græd, da jeg spiste den her første gang. Okay, hvem vil gøre det? Vi gør sådan her. Gør det. Og vi spænder, og hvis den er her, så tager vi en ommer. Det er den der. Okay. Folkens! Er vi klar? Ja. Vi kører. Let's go. Let's go, champ. Let's go. Hvad? Det kyder jeg ikke at komme ud her. Bare bliv ved, den er på vej ned. Lidt mere. Prøv at forholde jer, Skjørn. Det er fint, du klarer det. Næste! Det gjorde jeg bare! Hvorfor rammer du så? Det kan afgøre det hele! Hvad er det mest fedtet, du kan finde i bukserne og resten af spillet? Nej, vi tager bare det. Vi har tabt, så vi har tabt. Ja, det er mest fedtet. Yes! Det var kødende i hovedet. Tillykke til Asbjørn og Sigurd. Vi vil lige gerne se os røve en gang. Ja tak. Det er flot. Så dejligt. Spis en håndfuld kandemad, eller lidt modstand at tegne. Ja, kom med et spritshus. Tegn på mig. Det skal være Patrick, jeg vil gerne tage en FCK-tegning på mig. Patrick! Skriv nigger i panden på mig. Så skriv hvad du vil, hvor du vil. Bare skriv hvad du vil. Hvorfor du gerne FCK-tegning? Hvorfor tror du? Det der er det bedste. Er du homo? Jeg synes, at Sigurd får... Han skriver FCK! Nej, han tog! Hvad? FC? FC Nigger!
Hvor er det bedre, det bedre. Hvor er det bedre, det bedre. Den der vinder Superligaen næste år. Efter Nicker. Ja, fuldstændig. Gør det, det er dig. Ej! Kom igen. Nej, det er ikke det. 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 Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Okay? Ja, kom så med her, klart! Let's go, chef! Det vil jeg ikke tro med! Vi har lidt pause, jeg skifter lige, men jeg bor til det her. Til det jo! Patrick! Hold din kæft! Hold din kæft! Okay. Så er det i mave. Ellers ringer jeg til memet. Jeg ringer til memet. Så er det, du slår dig i maven. Årh, hvor satan! Jeg ringer til memet alligevel. Jeg ringer til memet. Stæng, der går der på dig selv. Så ringer jeg til memet. Asbjørn, skal vi ringe til Mehmet? Skal vi ringe til Mehmet? Ja. Nej. Er nogen der igen, der får jo mobilsætning højt ude på gaden, som de modstandere bestemmer, hvad yes, der yes, skal være. Jeg siger, at du skal op til brugbetalen! Hvor er det på YouTube? Ja, Brøndby fan! Ikke til, hvis du vil høre. Jeg er Brøndby fan, ikke? Nej, tak. Nej, det kan se Brøndby IF. Er der ikke en, der kan tage over for mig? Okay. Hvorfor? Det er bare fordi, jeg skal vise, Asbjørn. Ja. Okay, kan I lige tage en vikar på? Chef, du er vikar. Yes! Åh, det er Jeg tror ikke, jeg har lyst til at få flødeskumsmikkerhovedet på min aske på mig. Må jeg gøre det? Ja, fint, gør det. Fint! Må jeg se på? Det er lige så meget, du har lyst til. Okay! Jeg fyrer bare noget ud af. Det er orden. Er vi klar? Ja, det er sikkert. Er vi klar? Kom nu bare! Okay! Ej! Vent i mig noget! Jeg ser det.
Drik nu for helvede! Kasmus, drikke! Nej, hvad f*** er det? Lad os se, hvad det er. Kan jeg læse det? Eller, men det er ikke Kasmus. Jeg må sige, at du skal være far. Jeg tager ikke dit cross og sige, at du har følelse for dem. Magic number. Tag den nu! Tag den nu! Far? Ja? Du skal være farfar. Nej, jeg mener det bare. Tænk om for sjov. Jamen, du tror ikke, hvor gør du? Okay, det er jo... Jeg siger bare, at en farfar er en tvivl, for aldrig huset. Nå, så okay. Jeg bollede min her i går, så var det lige pludselig, og så gik der noget. Okay, men ja, vi er klar. Okay, vi er smule igen. Let's make a deal. I was so skinny. She wanna see my purple pick on the bed. Okay, Patrick, du tabte først på grund af din makker, og du er du finder nu, du får din comeback. Rasmus, du har en chance for at vinde de første der for os. Make it, man. Lad os få gjort det her. Let's go. Let's go. Det var klammer der. Ja, ja. Kom så, Rasmus. Okay, vinder tager det hele. Det er kongekontent. Det er noget ud, mand! På samme tal! Åh, det er det konge. Kommer ikke noget ud, mand. Inden så må du skide, så må du opgive. Ja, så må du drikke, så det. Du har stadigvæk 6 liv. Hvis det mislykkes, så er det samme 6 liv. Jeg pisser lige, men så er det selv før. Simon kan ikke skide. Hvad siger du så til at tage et bad med tøj på? Nej. Okay, fint, så tager jeg et bad med tøj på. Jeg tager en bus nu her. Hvor du? Ja. Det var jo
Åh, ja, du er heldig, Patrick. Hvad var? Du er da sifte tøj med. Åh, det er koldt! På shampooen! Hvorfor skal det være koldt? Hvor er sækken? Vi slæbte ikke en måde først, for det er her er sæben. Du har fået den af mig, så... Jeg tror, du glemte den. Nej, jeg tænder ikke med min rigtige sæb, så... Nej, nu tænder mig det her. Ja. Fuck off. Okay, han går all in. Ja, det gør han. Og det gør han. Og det gør han. Gør det, Asbjørn. Nå, Asmus, er du glad? Ja, jeg har en chance for at vinde det her. Jeg har det glad for, det er fjørnen, der er ikke musen, der gør det her. Ja. Men Sigurd, du er nok den næste. Jo. Ja. Men han prøvede jo, det er det vigtigste. Ja. Ja, ja, jeg tror det er sådan en skrækgang, så det er for at skyde. Jeg kunne ikke hjemme. Jeg kan ikke lade beskytte nu, bror. Ja, ja. Der stod jo udenfor, det behøvede jo ikke nødvendigvis, det betyder, at det skulle være mikrobaring. Men kunne sagtens gøre en lille busk. Ja, det er rigtigt. Ja. Nå, er du klar, Asbjørn? Jeg skal have somewhere. Let's go. Let's go, Asmus, let's go. Du har en chance for at vinde dit win. Let's go! Lad være, Asbjørn. Kan Asbjørn vinde? Det er ramt øllen, så det var der. Oh. Fuck det, tortur jeg i går i. Den er ramt ned i øllen. Dennis, det må du lige give mig ret, ikke også? Hvad? Den er ramt ned i øllen. Ja, Dennis så det perfekt. Er det rigtigt? Ja, Dennis så det. Ja. Nej. Den tæller. Er ked af at sige det, Asbjørn? Nej. Den ramte også. Ja, er det rigtigt, Dennis? Er det rigtigt, Dennis? Fuck, vi sidder bare. Den skal jo ned i, og så hoppe op, for den tæller. Altså, hvis bolden er våd, så er det faktisk ikke varmt. Kom. Ja, den er våd, er den ikke? Jo, det tænker vi snart. Godnat, I er trængt. Med til vandfald. Hvad fuck er der sket med dig, Asbjørn? Jeg har tørt bedre med noget trøj på. Det er så fedt. Åh! Hvad for noget? Hvis der er en modstand af røven. That's kind of get it. Altså, er det Team Muskel eller Team Djøs far? Nej! Nej, det er Team Djøs far, hvad vi hedder. Muskel. Ja. Team Djøs fars muskel. Ja. Shut up! Det var nede i, mand. Mange skal vi tage over. Fuck ja. Åh, det er lort at gå i det her pis, mand. Det er jo meget behageligt. Ja, jeg går i sit fugtige tøj, men ikke engang skidt. Du går allerede med at skrive dem på, ikke? Ja. Ja, den skal drikkes. Gør du det? Ja, det er færdigt nu. Hvad skal vi da? Råb en sætning højt ude på gaden, som din modstander bestemmer, hvad skal den være? Ja, hvad skal det være for en sætning? Der er et fly, der har markeret det her område. Det vil rulle ned nu. Længe leve Allah. Okay, godt. Jamen, nu må jeg sige det. Yes. Okay, klar. Vi er igen, for fanden. Okay. Det fly ryger ned nu. Et enkelt lever aldrig. Ja. Det fly ryger nu ned! Et enkelt lever aldrig! Godt, let's go. Hvem fører nu?
Det står lige. Scheisse. Ja, fordi så er der godt, du kom lige efter. Tag det roligt, tag det roligt, så vinder jeg ikke. Der er din modstander postet et offentligt opslag på din Facebook. Eller en af jer skal gøre det. Har du Facebook i din telefon? Ja, jeg spiller det. Patrick har jo ikke Facebook i sin telefon. Har du ikke? Nej, der er ikke. Ja, så er det mig. Sigurd! Okay, Sigurd, du må skrive noget på hans Facebook. Hvem er Sigurd? Hvad er det der? Vi to, vi skal blive enige med det. Okay. Aftale det lige. Okay. Skriv, jeg er Brøndby-fan. Altså, jeg kan godt lide at flytte dig, men altså hjemme. Jeg kunne godt knippe alle dem fra Brøndby og faktisk også alle deres fans. Det er jeg ikke bange for, når man... Og det er jeg bare! For det ved jeg ikke! Og det skal ikke fjernes. Så længe jeg spiller er i gang, så skal vi blive med. Okay, men lige sådan spiller den slut, så tager jeg. Ja, godt. Kan stadig. Jeg skal blive... Bag på det her! Åh, oh, shit. Hvem var det, der fik skrevet det på sin profil? Mig. Asmus, han er SK-fan. Asmus, inden at du sletter, så prøv lige at tjekke, hvor mange likes, kommentarer og hvor mange FCK-fans, der kommer til at like det her. Og så færdig kom, færdig kom. Har du helt til sommer, så postet et sødt opslag? Jeg vil høre, hvad jeg postet på Asmus opslag til i sommer. Jeg kunne godt overveje at skifte køn. Hvad klokken siger du? Rasmus Nielsen har kommet til en opslag. Jeg vil fucking røre på det. Hvad er det, jeg har skrevet? Tænk lige, hvad jeg har skrevet. Nej, det vil du ikke. Videre, hen bold. Jeg tror, Rasmus lige nu, han ved ikke, hvad han skal gøre, så han går i panik. Det gør panik til. Hvad er det, du vil løbe til? Ja, tak! Det skal jeg have. Lover du mig næste gang, du slækker ikke ham på røven igen? Det kan jeg ikke. Næste gang, jeg er dumkort. Vi er to bagved mig. Så er det jer. Det er vel. Det er ikke mere. Nej, det er bare, det er lige meget nu. Det bestyrer bare to gange. Var det ikke der, der lavede sidste udfordring? Jo. Tag et shot af en blanding, lavet din modstander. I skal lave et shot. I skal lave et shot. Asmus, Asmus. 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 Jeg er lige ude, at jeg sendte intro til dig selv. Det her. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Smager det godt? Ja, det smager faktisk. Ja, okay. Er vi klar igen? Kom så, Patrick. Jeg håber, det er for sjovt. Det har jeg. Det er godt, det er glad for. Jeg ved ikke, at det er det samme som det fest, du er vant til, men... Når vi lige har fandt det, så er det sådan en helt musik, så jeg ikke bare ja, ja. Ej, du bolde? Ja, jeg bolde. Kom så, Sip. Super. Kan du opleve den videre stadigvæk, så den kommer 100? Yes. Yes, så var den der. Okay, Sigurd er din. Tag et body shot fra din modstander med. Gør det. Det skal det hele! Rand lidt tilbage! Rand lidt tilbage!
det hele skal væk. Hurtigt, hurtigt, hvad tager det hele? Det er væk, Simon. Det er væk, det er væk. Sådan. Nej! Sigurd spytter mig ud! Jeg har ikke tid til, hvad er din kommentar på det her? Hvad siger du? Hvad er din kommentar på det her? Det er sjovt. Og vi ved, at du er linjedommer, du ser alting. Ja. Nej, en plekter. Hold kæft, der kommer til mig nogle videoer. Hvis plekter, det er. Hvorfor har du plekter på dig? Det har jeg altid. Det er der ikke. Der er Sigurd. Jeg kan mærke det jo. Ja, du kan mærke alt med din bøserøv. Din mor er skrevet. Nej! Ja! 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 Så længe det bare bliver set, så kan jeg kun... Nej! Kom, Patrick! Det gør vi, ja. Kom nu! Jeg er da også rigtig bombemænd. Og ja, fordi du grinte af, at jeg er den smerte, jeg er lige nu. Det er en lig kamp! Ja, det er jeg. Ja, gør du det? Hvorfor er det så gammel? Ja, du må skamme, men flere ude for os. Jeg lider! Jeg lider! Vi andre har det sjovt. Det har jeg ikke. Hvorfor må den? Kom nu, Asbjørn. Nej, jeg kan bare derfor pisse, Asbjørn. Ja, det er... Tak, Asbjørn! Jeg har ikke nogen flere nødvendingsudfordringer. No! Hvorfor kan de blive resisteret til, at hun tager så lang tid? Ja, præcis. Det er ingen navn. Nå, det var Snapchat. Ja! Så skal vi gøre det. Godt. Så er det tid. Yes. Og så der er en dummy bold i kommen. Fuck, så der er spillet der. Yes. Okay, det var mig, der gjorde sidst. Nej, det var mig, der lavede det der body shaking. Nå, det er rigtigt. Ja. Ha' det mest fede, du kan finde i bukserne resten af videoen. Okay. Er du her? Ja. Det kilder til varmt. Ej, det er faktisk dejligt varmt. Hvor meget er det fyre? Det er varmt, det er til. Har du skiftet sig med? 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 Lyder endnu mere. Det er faktisk fucking tyst. Hvem hvorfor fuck har flødeskum ikke i køleskabet? Det ved jeg ikke. En eller anden, der lige kan løbe, hvorfor flødeskum i køleskabet. En eller anden. Ja. Lige i gang, mens vi har en søvn. Drik, drik, drik. London Town. Godt. Og dog skal I ikke have noget smule. Omkring 12 tiden kan jeg godt forestille mig. Er Claus vundet, hva'? Åh, var det ikke? Var det ikke det? Det vil sige, I fører teknisk set med en udfordring. Ja. Kom nu, man. Jeg skal fucking så ordentligt skidt nu. Så slut tid. Så håber jeg, du får noget, men du skal lave en lort ind for. Nej! Kom så, Patrick! Hvor er du? Nej! Det kan jeg godt forstå, hvor man lige gør den. Du kan godt, Patrick. Det er en tæt kamp. Team just fast muskel. Ja! Ja. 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 Det virker lidt som om du lider mere end jeg gør lige nu. Au. Gør jeg også. Nu har tyggegummi med. Vi er begge. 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 Vi er begge.
Tyg det rigtig godt, smyr det ind i deres. Kom Patrick, skal du have, du går efter det win, ikke? Ja. Godt. Kom så, Sigurd! Og så over. Okay, lav en pickle ved en Nettos McDonald's. Tag en chance risiko på Book of Pain. Det er chili. Ja, ja. Og jeg tror ikke, vi gider til at køre med McDonald's. Vi tager chili. Okay. Jamen, jeg sagde... Nu tænker jeg. Venstre eller højre kigge, jeg tænker. Og jeg nej, tænker, nej, bare... Han har valgt. Godt. Okay. Du skal være stærk, ikke? Jo. Ja, nej, det skal vi tænke ud af ikke, ja, fint. Vi siger, fuck det. Du tager den her, ellers er det spilder penge. Hvad er det, Rolf? Min mors hjemmelavet chili. Nej! Jo, det er også godt. Tag en hjemme! Nej, det er lige sådan, det er ikke sådan, at du har brug for penge her. Hvad så skal jeg? Nej, det hele! I munden! Det hele! Og det er ja. Slut. Ja. Se. Patrick. Whoa. Shit, man. Whoa. Action. Ja. Yes. Han gjorde det. Ja, det var det. Ja. Ja. Jeg tog den sidste, når det var for mig. Åh, hvad? Knud en hel pølse, køb fem. Kom nu! Dem please lav en af dem, vi skal ikke få en tag. Knud en pølse. Gør du det? Ja. Okay. Ja, jeg håber fandme ikke, vi kommer til at drikke. Blivet til at drikke, så har vi vundet! Nej, har vi ikke? Jo, hvis det mislykkes at drikke, det er sådan, at reglen er. Ligesom svær Kasper! Jeg kan fik tykke den! Du fik tykke den! Du fik tykke den samme med sådan! Du slog den! Okay, fint, jeg prøver! Okay! Okay! Det er sidder det! Nej, Frank! Frank! Du kan ikke! Frank! Nej, hvorfor fuck har jeg også med de lange kyllingepølser? Jeg tog bare nogle, Asbjørn. Han kunne ikke, ja, han spillede med. Du skulle slå den, men det kan du ikke. Så det er godt, Asbjørn har chancen nu. Det kan man ikke. Det kan man overhovedet. Det skal slås. Du kan ikke gøre den, du skal det. Hvad kære, mand? Kom nu, det er vores, du kan bare køre forbi Netto, mand. Nej, Netto er lukket nu. Så er det tabt. Desværre. De er tabt, og de skal spille med. Hallo, Asmus, Patrick. Tillykke først, det er der for os. Ja! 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 Kom med det her, begge to. Okay, tillykke til lige. Ja! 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 Hej Patrick. Tillykke med din sejr i pingpong. Ja, jeg er lidt ked af, at jeg blev nødt til at bakke ud. Men sådan er det jo. Men du klarer den alene. Hvem kan det? Sindssygt. Det er så godt klaret, mand. Og du fortjener alt den sejr, du har fået. Og så vil jeg sige tak, fordi du så med. Husk at like, så... Du Like and subscribe.
Farvel.